Ja, man er her hver dag, og så op til flere gange om dagen, ja. Det er jo glæden ved at spille fodbold, der sådan driver det. Hvis man vælger det her, så skal man også vælge nogle ting fra. Klokken er lidt over 7. Vi står ude for et Jysk Park i Silkeborg. Grunden til, at vi stod op på det her for mig lidt vanvittige tidspunkt, det er fordi, at ind på Jysk Park, der er der allerede fuld gang i morgentræningen for de Silkeborg IF-talenter, der er tilknyttet Sports College her i byen. Klokken 7 møder de ind og har morgentræning på stadion her. Så får de noget morgenmad, så går turen derefter i skole, for så at komme tilbage til Jysk Park her i eftermiddag og have eftermiddagstræning. Det er altså lidt af et liv, det kræves, hvis man vil slå igennem som fodboldspiller, og det er det, vi skal prøve ind og få en lille føling af, hvordan det egentlig er for de her unge talenter. Der er tre spillere, der har sagt ja til at fortælle mig lidt om deres dag som talenter her i Silkeborg IF. Den ene, det er U17-spilleren Jeppe Kilden Grøn. Så er det de to U19-spillere, Niklas Havn Pedersen og Pelle Madsen. Pelle Madsen, der faktisk allerede har fået sin førsteholdsdebut for Silkeborg IF. Pelle Madsen, du havde en lidt kortere træningsstation, fordi du lige døjede med lidt skade. Det her med og dels være en elev, der har en skole at passe, men så også skal op klokken 7 for at spille fodbold her i Silkeborg. Hvordan er det her? Hvad er det for et liv for dig? Det er et fedt liv, for mig i hvert fald. Jeg stræber lidt efter at blive professionel fodboldspiller, og det er jo ligesom det, der skal til. At stå op tidligt for at træne og få et ekstra pas ind i ugen, så det er det, derfor jeg gør det. Ja, og du er jo så en af de få her, der faktisk også har fået debuten i første division. Du kom ind og fik et indhop. Hvor meget blod på tænder har det givet dig, at du trods alt har fået den guldrøde allerede i så ungen alder? Altså, det gør, at man føler, at man er tættere på. Og så også har været en del af truppen, dengang det var i første division. Så helt klart, det giver noget blod på tænden. Ingen tvivl om det. Jeppe og Niklas, I er henholdsvis U17 og U19-spillere her i Silkeborg IF. Hvordan er det at stå op kl. 7, eller endnu tidligere for at træne her på stadion kl. 7? Jamen, det er selvfølgelig hårdt, men man vender sig rimelig hurtigt til det, og man kommer hurtigt ind i rytmen. Så er det egentlig ikke så slemt, når man først er i gang. Man kigger lige på væk ud en ekstra gang, men når man først er i gang, så kører det egentlig. Hvor meget træner I fodbold? Vi træner lidt mere, ja. Ja, en enkelt gang mere, tror jeg. Ja. Men ellers så er det vel noget, der minder om 7-8 gange om ugen. Ja. Så kamp om lørdag. Og inklusive styrkepas derinde. Ja. Der er jo stadigvæk lang vej endnu for de fleste af jer, der løber og spiller her. I har en morgentræning, så har du skole på HHX, og så tilbage at have noget eftermiddagstræning. Derudover har I også kampe og sådan noget. Hvor meget tid bruger du egentlig på fodbold i løbet af en uge? Og jeg bruger rigtig, rigtig mange timer her på Jysk Park. Altså det er jo ligesom her mit andet hjem er, kan man sige. Altså, jeg er der om morgenen, og så siger du, jeg går i skole, ja, og så kommer jeg om eftermiddagstræningerne. Og så kan det også godt være, hvis man træner med førstehold en gang eller to i ugen, jamen, så er man også i skoletiden. Så man er her næsten stort set, man er her hver dag, og så op til flere gange om dagen, ja. Når træningen inde på stadion er overstået, så går turen her ind til HHX i Silkeborg, hvor drengene de læser. Nu skal vi ind og snakke med dem om, hvordan man egentlig balancerer drømmen om en fodboldkarriere med skolegangen. Drenge, tak fordi vi også lige må forstyrre her i frokostpausen på HHX i Silkeborg. Har I længere tid til at gennemføre jeres uddannelse her i forhold til jeres medstuderende? Det kan man selv vælge faktisk. Hvis du er Team Danmark-elev, så kan du tage den på 4 år. Jeg har i hvert fald valgt at kun tage den på 3, fordi jeg gider ikke lige at tage et år mere. Så det tænkte jeg i hvert fald var bedst for mig. Ja, jeg tænker, det er et specielt forløb. Altså kontakten mellem skole og fodbold, den er rigtig tæt, især når man går på handelsskolen. Og så når vi går ud og får huen på, som vi forhåbentlig gør, jamen, så har vi også et college-bevis, som viser, at vi har været igennem den her uddannelse samtidig med fodbolden. Der er træninger tilpasset i skoleskemaet, så vi har mulighed for både at passe for skole og træning på samme tid. Sandsynligheden for, at I alle tre bliver fuldtidsprofessionelle fodboldspillere og kommer til at leve af den er nok, og det er jo ikke for at være sorteret, men den er nok forholdsvis lav. Tænker I overhovedet over, hvad det kunne blive til, hvis I ikke, eller hvad I har lyst til at lave, hvis I ikke bliver fodboldspillere? Jeg tænker, når man er i det, så tænker man ikke over, hvor altså så meget om alt andet ud over fodbolden. Så tænker man på, at
hvornår kan jeg komme til træning igen, når man er i skolen? Så jeg tror, at vi går i skole for at have noget at falde tilbage på, men nu når kontakten er så nær med fodbold, jamen så er det bare en god løsning at gøre det på samme tid. Når man spiller fodbold, så giver man den alt, hvad man har, uden ligesom at tænke på for meget over, på hvad der sker, hvis det ikke holder. Men det er derfor, jeg synes, at det er en god mulighed, vi har for ligesom at holde alle døre åbne, til hvis det ikke skulle holde. Da jeg gik i gymnasiet, der gik det lidt mere op i øl end i sådan skole. Men det tænker jeg, det kan I vel ikke helt tillade jer? Det kan vi ikke på samme måde. Det er en ting, der er sikkert. Det er jo igen noget med de her prioriteringer. Og nu har vi tre prioriteret at gå efter at blive professionelle fodboldspillere, så må man jo også vælge noget fra en gang imellem. Og det er jo ikke ens betydning, at man ikke kan have det sjovt en gang imellem, men det er ligesom ens hovedprioritering, der skal være at spille fodbold. Jeg tænker, når vi er så glade for fodbold, som vi er, så er det egentlig ikke noget, der påvirker os. Hvis man vælger det her, så kan man også vælge nogle ting fra, og det er blandt andet fester og alkohol. Så er det selvfølgelig det er fodbold, der kommer først, så alt det andet, det lægger ikke så mange tanker i. Herinde i det fitnesscenter, der ligger på stadion, der er det i øjeblikket U15-drengene, der er i gang med at træne. Allerede som fra U13 og så op til U15, der går drengene her i Silkeborg på det, der hedder deres talentteam. Det vil sige, at de sammen ved siden af deres enten folkeskole eller efterskole, så deltager de så også i fodboldtræning og styrketræningen her på stadion. Når de så bliver uge 17 og uge 19, som de tre drenge vi følger, så rykker de så op på det, der hedder Silkeborg IF Football College. Og der bliver der så bare skruet endnu mere op for alt det, der både foregår herinde og det, der foregår ude på banen. Jesper Mikkelsen, du er U19-træner her i Silkeborg IF. Det er dig, der står for de her tre unge fyre, som vi følger. Hvordan er det at have med de her helt unge, meget, meget ambitiøse fodboldspillere at gøre? Det synes jeg er vildt spændende. Det er vildt spændende at følge deres rejse og være med til at præge dem og påvirke dem forhåbentlig i en god retning. Silkeborg har jo haft rigtig meget glæde af at få rigtig meget ros for hele ungdomsarbejdet med alle de unge spillere, der er kommet frem og slået igennem på førsteholdet i de sidste par sæsoner. Hvad er det, I er så gode til herude? Man kan i hvert fald sige, at det vi forsøger, det er jo at få det hele menneske med. Altså, vi tror lidt på, at hvis man skal blive en god fodboldspiller, så skal man have en hverdag, der fungerer. Så det prøver vi jo at så vidt muligt at facilitere. Vi synes, vi har et godt samarbejde med vores ungdomsuddannelse, og det gør lidt, at den lidt barske hverdag, de har med mange træninger, den kan fungere. Vi har jo haft nogle succeshistorier her på det seneste med Robert Skov og Kasper Dolberg, og det gør jo lidt, at der er flere, der tænker, jamen kan det være mig, der er næste? Så det kan jo godt være sådan lidt en positiv spiral, tror jeg. Men jeg går ud fra, at det er ret lave procenter, der om 5 år kan sige, at de lever af at spille fodbold. Hvordan sørger I for, at... Jamen altså, og hvordan takler I de her langt største lande, som der jo må opgive deres drøm på et tidspunkt? Jamen det gør vi jo ved at prøve at være tæt på spillerne. Der er måske nogen, der skal en anden vej rundt til en divisionsklub. Kan vi hjælpe dem lidt på vej den vej, så prøver vi også det. Og så tror jeg, det er også rigtig vigtigt at sige det her, at fodbold det er jo en ting, men det at få lavet nogle seje unge mennesker, der kan klare sig, om det så bliver i fodboldverden eller finansverden, eller hvad man nu lægger sig fast på. Det er lidt det, der betyder noget også. Vi tror netop på, at ved at give dem et stærkt værdigrundlag, ved at have en skole, der fungerer, det er jo rent faktisk sådan, at de får nogle ret gode studentereksamener. Jamen, så har man godt afsæt til det voksne liv, man nu skal ud i. Og det, hvad det så end bliver, jamen, så tror vi på, at man har lært noget her, som man kan bruge. Her til eftermiddagens træningspas, der er uge 17 og uge 19 træningen delt op. Heroppe har vi uge 17 holdet, hvor Jeppe Grøn han spiller, og Pelle Madsen og Niklas Holms uge 19 hold, de træner så lige her ved siden af. Så der er proppet på banen på Jysk Park om eftermiddagen, og der er træning for de ældste af talenterne. Drenge, nu er I så færdige med eftermiddagstræningen, selvom det er sådan en halvkold, våd eftermiddag, så bliver I ikke træt af det? Nej, det gør vi ikke. Det er faktisk sådan, at vi kan godt lide, når banen den her våd,
på kunstgræsset, så flyder spillet faktisk meget bedre. Men vi elsker at komme til fodbold. Jeg tænker, det er derfor, vi spiller fodbold. Vi lever under fodbold. I bruger jo, jeg ved ikke, hvor mange timer mere end Superliga-spillerne. Altså, jeres program ser ud bare lidt hårdere ud end de sådan professionelle. Fortryder I aldrig, at I lægger så mange kræfter i det her hjemme? Nej, igen, det er jo glæden ved at spille fodbold, der sådan driver det, synes jeg. Så man, lysten mister man ikke, synes jeg. Hvad er drømmen? Kom til at leve af fodbold. Er den ultimative hverdag for mig, vil jeg sige. Hvorhen? Det ved jeg ikke. Der, hvor jeg kan være den bedst mulige fodboldspiller. Hvis jeg sådan skulle tænke helt ud i fremtiden, sådan en helt stor drøm, så er det at spille for Manchester United. Det er min store drøm. Fornuftig ball. Ja, tak for det. Men der er også nogle, så der er små drømme, og så er der store drømme. Jeg tænker sådan en lille drøm hedder det. Det er jo at spille for første hold, altså spille fast og så få debut for Superligaen. Men hvis jeg skal tænke helt ud i fremtiden, så er det at spille Premier League. Hvad med dig, Niklas? Er det også sådan lidt i små skridt, du tager? Ja, det er det. Jeg tænker på nogle små delmål, og det er blandt andet at begynde at komme med op omkring første hold, træne lidt med derop, så når det kommer til det, så kommer jeg ind og får debut. Og så tænker jeg, at følger efter Pelle, at tage med til Manchester United. Yes. Hvem er det, skal du til United også, eller hvad er dit? Ja, en af de store ligaer, det vil der selvfølgelig ikke gøre noget, men United, det siger man selvfølgelig ikke nej til heller. Det kunne nok godt bruge jer i hvert fald. Ja, tusind tak for det. Det var fedt at få et indblik i jeres hverdag her. I kæmper fandme for det. Tak for det. Det er fandme godt. Har du et forslag eller en idé til et emne, vi skal dykke ned i, eller en person, vi skal følge, så skriv til os. Og kan du samtidig lide det, vi går og laver, jamen så subscribe til vores kanal. Derudover må du også meget gerne følge os på Facebook, på Instagram og på Twitter. Tusind tak, fordi du så med.